Jo, tak for velkomsten. Tak for muligheden til at træffe dig igen. Det har blivet sådan en herlig tradition for mig, for familien, at dra hit og have en dag på Torget i Sandefjord og være sammen med jer her på søndagen. Jeg synes, det var en herlig dag, vi havde i går. Solen skinte, og mange folk var ude. Mange fik høre evangeliet, og for mig personligt, så var det faktisk årets første gatemøte, så det var herligt at kunne stå på torget og forkynde igen. For dem af jer, som ikke kender mig, så kan jeg sige et par enkle ord om, hvem jeg er. Hartvig Kloster er oprindeligt fra Askim, som du kanskje hører på sproget, eller kanskje ikke. Er evangelist i Open Air Campaigners og daglig leder. Og har min herlige familie med, som sidder hernede. Uddannet baker, men en nat, da jeg stod og bagte, så gik det op for mig, at mennesker ikke lever af brød alene. Og der skiftede jeg karriere og blev evangelist. Og trives veldig, veldig godt med det. Jeg synes, det er helt top at få lov at bruge tiden på at forsøge det herlige budskabet, evangeliet, og få være med og udruste flere kristne til evangelisering og vidne. Jeg jobber i en organisation, som hedder Open Air Campaigners, og der er vi så velsignet, at vi har med Hichel Hågedal som oplæringsansvarlig, og vi har Kenneth som tilknyttet evangelist, i tillæg til flere andre evangelister rundt forbi i Norge. Vi er en god del ude på gater og torg. Det har jo været en speciel tid, men vi har valgt at gennemføre evangelisering som vanligt, så samtidig er det selvfølgelig under lidt andre rammer. Vi har gået rundt 2 og 2 nu det sidste halve års tid og samtalt med folk, men det har også fungeret vældig, vældig fint. Specielt når solen skinner i Oslo, så er der masser af folk uden for Oslo S og nede på Brygga. Så mange muligheder. Og så er det jo slik i evangeliseringen i Norge, at det er mye såarbejde. Jeg skulle gerne have set mange flere mennesker komme til tro. Men vi oplever alligevel, at der af og til er mennesker, som kommer til tro. Og specielt det sidste halve år, så har vi haft flere opfølgingssamtaler, altså med folk, vi har truffet på gaden, som ønsker at mødes igen. Vi spenderer en kaffe, mødes med dem, og så fortsætter vi samtalen, ofte over en åben bibel. Og vi har aldrig haft så mange opfølgingssamtaler det sidste halve år, som vi har, eller tidligere. Og jeg tror på, at dette er en gylden mulighed til at nå mennesker med evangeliet, den situation, vi befinder os i. Der er mange mennesker, som har god tid. Det er en vigtig faktor for at møde folk. Og så tror jeg, at der er en del folk, som også tænker lidt mere på de store spørgsmålene, end de har gjort tidligere. En herlig solskinshistorie er en mand, vi mødte i Askim, hvor vi bor. Mødte han for rundt 2 år siden på gaden. Han var ikke så vældig interesseret i at snakke om tro, men slog af en liten prat alligevel. Så gik der en måneds tid, og så pludselig så var han med på gudstjeneste, og der fik jeg en liten prat med ham, og så har det blivet til vældig mange opfølgingssamtaler siden. Og jeg har nogle gange lyttet lidt på, jeg synes, vi har været igennem evangeliet så mange gange. Ønsker han ligesom bare at samtale, eller sætter der noget inde bag facaden. Men nu, ret efter påske, så tog han endelig valget og sagde, ja, jeg ønsker at følge Jesus. Vi satte på kontoret i Askim og var sammen med denne manden. Det var fantastisk at se,
at alle samtalerne, de har faktisk ført ham nærmere Kristus. Så en opfordring til dig, som kanskje har samtaler med folk, som du føler nytter det. Ja, det gør det. Jeg er helt sikker på det. Der sker noget inde bag facaden, så ikke gi op, men vær udholdende. Brug mulighederne rundt dig, og del evangeliet, det er Guds kraft til frelse. Til slut så har jeg lyst til at sige tusind tak for muligheden, både til at være her i dag, men også muligheden der i os i arbejdet med hensyn til økonomisk støtte. Det er til kæmpe stor velsignelse, at det er der med, både i forbøn, men også økonomisk støtte. Vi er ikke nogen stor organisation, og derfor er det til vældig stor velsignelse, den støtten, som der er med at bidrage ind i arbejdet. Så tusind hjertelig tak for det. Yes. Jeg må jo sige, at jeg synes, det er lidt morsomt at være her i dag og se, at folk de sætter i sovepose. Jeg tror, det er første gang, jeg oplever, at folk tager soveposer med på gudstjeneste. Så jeg håber ikke, at der er alt for mange, som sover, før vi er færdige. Men vi får se. Vi tager i hvert fald en bøn først, før vi sætter i gang. Kære gode Gud, vi takker og priser dig for muligheden til at mødes. Takker og priser dig for søndagen. Takker og priser dig for, at du er her midt i blandt os nu. Og vi takker og priser dig for dit ord. Tak, at dit ord det er levende, virkekraftigt. Tak, far, at du gennem dit ord ønsker at tale til os. Og jeg beder dig om, at du nogen vil bruge mig. Jeg beder dig om, at du taler gennem mig, og at vi må have åbne hjerter for det, som du har at lære os i dag. I Jesu navn. Amen. Vi skal læse fra Nehemias bog i dag. Og før vi gør det, så har jeg lyst bare at sige bitte lidt om Nehemia. Nehemia, han var jo en bortført jøde, som nu bodde i Babylon. Beretningen siger cirka 450 år før Kristus. Og mens han er i fangenskabet i Babylon, så tjener han kong Artaxerxes som møntskænk. Og en dag, så kommer der nogle mænd fra Jerusalem, judæer, til Nehemia. Og Nehemia, han spørger, hvordan står det til hjemme i Jerusalem? Og der får han et vældig nedslående svar. Byen, eller myren er brudt, portene er brændt, og Jerusalem er i stor vandære. Det er svaret, han får fra disse brødrene, som kommer fra Jerusalem. Nehemia, han bliver fyldt med sorg og nød over det, han hører. Der står, at han gråter, han faster i flere dage, da han hørte dette. Vi ved ikke hvor lang tid det er, men en liten stund efter, så er han inde ved kongen, hvor han tjener igen som møntskænk, og kongen ser, at Nehemia er nedtrykt. Nehemia, han var jo slave, og dengang så var det ikke lov at komme ind til kongen og være nedtrykt. Vi læser op i teksten, da kongen spørger, hvorfor ser du nedtrykt ud, at Nehemia bliver ret, svært ret, står der. Men så fortæller han om, hvorfor han er lei sig, om situationen i Jerusalem. Og overraskende nok, så spørger kongen slaven sin, hvad ønsker du? Kongen spørger slaven sin, hvad ønsker du? Og Nehemia, han tager en liten bøn, og så
frimodig som han er, kommer han med en lang liste over ting, han ønsker sig. Blandt andet ønsker han jo at rejse til Jerusalem, bygge op igen myren. Han ønsker materiale og så videre. En lang liste til kongen. Og ved du hvad? Kongen, han giver ikke bare det, han var om, men han gør faktisk endda mere. Han sender også soldater med, står der i teksten. Nehemia, han fik det, han var om. Han fik endda mere. Hvordan er det muligt? Jeg tror, vi har svaret i kapitel 2, i vers 8, kapitel 2, 8, hvor der står, kongen gjorde dette, for min Gud holdt sin gode hånd over mig. Gud var med i dette, og det var derfor, at han kunne få rejse. Vi skal læse fra kapitel 2, vers 11-18 i første omgang, og så kommer der et par andre tekster videre. Kapitel 2, vers 11. Så kom jeg til Jerusalem. Da jeg havde været der i 3 dage, drog jeg ud om natten sammen med nogle mænd. Jeg havde ikke fortalt noget menneske, hvad min Gud havde lagt mig på hjertet at gøre for Jerusalem. Jeg havde ikke med mig andre dyr, end det jeg red på. Jeg drog ud gennem dalporten om natten, forbi Drakeskilten og til Mørkporten. Jeg inspicerede Jerusalems myrer, som var brudt ned, og portene, som var fortært af ild. Jeg drog videre til Skilteporten og Kongedammen, men der var der ikke plads nok til, at dyret, som jeg red på, kunne komme forbi. Jeg fortsatte op gennem dalen om natten og inspicerede myren. Derefter snytte jeg og kom tilbage til dalporten. Stormændene vidste ikke, hvor jeg havde været, eller hvad jeg havde gjort. Indtil da havde jeg ikke fortalt det til judæerne, hverken til præsterne, de fremmeste, stormændene eller de andre, som skulle gøre arbejdet. Men nu sagde jeg til dem, der ser, hvor ilde vi har det her. Jerusalem ligger i ruiner, og porten er brændt op. Kom, lad os bygge op igen myren rundt Jerusalem, så vi ikke længere må leve i vanære. Jeg fortalte dem også, hvordan Gud holdt sin gode hånd over mig, og hvad kongen havde sagt til mig. Der sagde de, lad os gå i gang med at bygge, og de tog fat på det gode værket. Slik jeg læser i vers 12, så ser vi, at Nehemia, han havde fået dette lagt på sit hjerte. Jeg definerer det som et kald fra Gud. Dette er det, du skal gøre. Nehemia, han vidste, at det var det, Gud ønskede, han skulle gøre. Hvordan er det med dig og mig? Er vi også der, hvor vi ved, Gud, han ønsker os? Holder vi på med det, som Gud ønsker, at vi skal holde på med? Vi får oplyst i teksten, at Nehemia, han bruger 3 dage i Jerusalem efter rejsen. Kanskje var det for at hvile efter den lange rejsen, blive kvidt jetlaget. Vi er mennesker af kjøtt og blod, og vi trænger at hvile. Søndagen, det er hvilens dag. Brug den godt, og så har du de andre dage til at arbejde. Jeg tror, det er vældig vigtigt, at vi kommer ind i en god balance her, for at kan være skikkelig effektive bygningsmænd. Nehemia, han drager ud om natten for at inspicere myren. Han ønsker at lægge denne plan om genopbygningen, uden at det skal komme på forsiden af Facebook eller avisen. Han vil have ro rundt hans plan om, hvordan han skal bygge op myren. Nehemia, slik jeg tolker dette, gik frem med visdom. Jeg ser for mig,
at Nehemia, han går rundt i ruinerne med tårer i øjnene. Han havde hørt om dette i Jerusalem, i Babylon, om hvordan det stod til, og der gråd han. Nu går han selv rundt her i myreblokkerne og ser det med egne øjne, og jeg tror, at han går rundt der med tårer i øjnene over, hvordan det ligger an i Jerusalem. Det, som en gang havde været Jerusalems værn mod fjenden, ja, det er nu bare en ruinhaug med myrsten. Jødernes stolthed, Jerusalem, det havde været en velfungerende by. En by, hvor folket de gik til templet for at prise Gud. En by, hvor Gud blev æret med tak, lov og pris. En by, hvor Gud selv var til stede med sit mægtige nærvær i templet. En by, hvor folket fyldte Gud og hans forskrifter. Jo, jødernes stolthed var nu bare en ruinrøs. Hvordan er det med dig og mig, som bor i et land? I et land med moralske, etiske og åndelige myrer, som ligger i ruiner. Har vi blivet som Jerusalems indbyggere? Har vi givet op kampen? Eller ser vi dette med Nehemias øjne? Gråter, beder og faster vi over situationen, vi befinder os i? Påvirker det os, at der er over 13.000 børn, som bliver dræbt i mors mage? Påvirker det os, at der er kristne værdier, som for eksempel ægteskabet, som er under angreb? Påvirker det os, at vi lever i et grådigt samfund, hvor Gud ofte bliver erstattet med mammon? Et gudløst samfund, hvor antageligt mindre end 10% tror og følger Jesus, hvilket betyder, at rundt 90% ikke vil komme til himlen, men vil gå evigt fortabt til helvede. Påvirker det dig og mig? Nehemia, han kunne have valgt at blive i kongens borg. Her havde han jo den bedste vinen, den bedste maten, moteklæderne. Han havde det jo egentlig vældig bra der i kongens slot. Hvorfor skulle han forlade dette? Hvorfor skulle han rejse den lange og farlige distancen til Jerusalem? Hvorfor skulle han bry sig om disse myrsten, som nu lå i ruiner? Og hvordan skulle det være muligt for ham at få bygget op myrerne igen? Hvor skulle han få materialer fra? Og hvordan skulle han få judæerne med på denne tåbelige vision? Bygge op igen myrerne rundt Jerusalem. Bare tænk på Esra, som levede før. Han havde jo prøvet at bygge op myrerne, men var blevet stoppet på grund af fjender rundt. Hvorfor skulle Nehemia nu lyktes med denne planen? Nehemia, han kunne have kommet med masser af indsigelser og undskyldninger for ikke at drage tilbage til Jerusalem. Han kunne have kommet med sådan en god kristen undskyldning, som lyder noget i retningen af,
Jeg synes, det er lejt, at myren den er brudt ned. Jeg skal huske at bede for det, og så har jeg klappet sine venner, når de drog tilbage til Jerusalem. En god kristen undskyldning. Men det var ikke det, han gjorde. Der var ingen undskyldninger, ingen indsigelser. Men en gang han hørte om situationen, der gik han til handling. Han begyndte at faste og bede for situationen. Han fortalte kongen om situationen, og han var villig til at dra ud af hans komfort og luksuszone for at bygge op igen myren. Koste hvad det koste ville. Hvordan er det med dig og mig? Er vi et bøndens folk? Er vi et fastens folk? Har vi skjønt vigtigheden af bøn og faste? Vi ser også, at Nehemia i kapitel 1 bekender synd. Eller de bekendte synd. Vi ser, at dette er 3 hovedingredienser for at bygge op Guds rige. Bøn, faste og syndsbekendelse. For det er netop der, at vi kommer helt tæt på Guds hjerte. Det er der, at Gud han kan forme os og danne os. Og apropos det med syndsbekendelse. Jeg tror, at det ofte er lidt et oversat kapitel blandt os kristne. Det med at bekende synd for andre. Kanskje lidt på baggrund af forhistorien. Hvordan det der har blivet misbrugt i nogle kredse. Men læser vi vækkelseshistorier, så ser vi ofte, at når synd bliver bekendt, så er det også der, at der vokser frem noget nyt. Så er det der, at vækkelsen bryder frem. I Jakob 5:16, så ser vi faktisk, at når menighedens ældste skal salve, så står der noget ret før dette, for der står bekend deres synder for hverandre. Før at man skal bede eller salve syge. Jeg hørte en spændende beretning, som jeg synes understreger vigtigheden netop af dette. Det skete i Kongsberg for nogle år tilbage, at en teologistudent var ude sammen med en pastor i Kongsberg. Og en dag så ringer telefonen, og der er det en gammel dame, som ønsker, at pastoren skal komme, eller at hun skal blive salvet. Og pastoren og denne teologistudenten drar ud. Og mens de nu holder der foran huset og har kommet frem, så siger pastoren til denne her unge teologistuderende: før vi går ind nu og salver denne dame, så skal vi bekende synd. Og denne teologistudenten var ligesom med: øj, hvad mener du? Og så begyndte pastoren at bekende synd i livet hans. Og så sagde han: nu er det din tur. Og denne teologistudenten synes, at det var vældig kleint, det var vældig uvandt, og hvad sker her? Men faktisk, så er det jo vældig bibelsk, dette med at bekende synd. Og jeg tror, at der også er en simpel velsignelse ved at gøre dette. Jeg praktiserer det selv. Jeg har en mentor, som jeg mødes med af og til. Og nogle gange, så er der ting i mit liv, som jeg trænger at bekende. Og jeg kender, at det er ofte tungt at gå dit. Det er ofte tungt at sige, jeg har gjort det og det, jeg ønsker at bede om tilgivelse for det. Men etterpå, du verden, hvor godt det føles at få bekendt og få det lagt bort. Nu er det fortid, nu er det slettet, ret og slet. Vi ser i hvert fald i denne teksten her, at Nehemia og brødrene fra Jerusalem, de bekender synd.
Bøn, faste og syndsbekendelse, det var fundamentet i Nehemjas tjeneste for at bygge op igen Guds rige, og fundamentet i tusindvis af bygningsmænd og kvinder i Guds rige. Vil vi være med på at bygge Guds rige? Ja, så er det, mener jeg, vejen at gå. Bøn, faste og syndsbekendelse, vigtige ingredienser. Nehemja, han inspicerede den ødelagte myren, og etterpå så holder han talen, som ændret nationen. Vi finder den i 17 og 18. Vi læser de 2 versene igen. Kapitel 2, vers 17 og 18. Men nu sagde jeg til dem, der ser hvor ilde vi har det her. Jerusalem ligger i ruiner, og portene er brændt op. Kom, lad os bygge op igen myren rundt Jerusalem, så vi ikke længere må leve i vandære. Jeg fortalte dem også, hvordan Gud holdt sin gode hånd over mig, og hvad kongen havde sagt til mig. Der sagde de, lad os gå i gang med at bygge, og de tog fat på det gode værket. Det, som Gud havde lagt på Nehemjas hjerte, ja, det blev nu forsyndt. Det blev delt med judæerne. Og da Nehemja, han havde udfordret judæerne til at blive med at bygge op Guds rige, så læser vi dette fantastiske svar. Lad os gå i gang med at bygge. Man kunne have tænkt igen, at de havde god grund til at komme med indsigelser. Nehemja, hvordan skal dette være muligt? Du husker Esra, som har prøvet. Nehemja, du ved, vi har fjender hele vejen rundt. Nehemja, du er helt sikkert flink på vin, men entreprenør, det er du ikke. Hvordan skal dette være muligt? Ingen indsigelser. Ingen undskyldninger. Svaret det var, lad os gå i gang med at bygge. Hvordan var dette muligt? Jeg tror, at allerede da Nehemja første gang tilbage i Babylon begyndte at faste, bede og bekende synd, der begyndte Gud at jobbe i hjerterne på judæerne. Og derfor var de nu klare til at blive med på dette bygningsværket. Hvordan er det med dig og mig, når Gud han kalder? Kommer vi med undskyldninger? Eller står vi klar til at tage tag i det gode værket? Min erfaring er desværre fra en del menigheder. Jeg ved ikke, hvordan det er her, men jeg ved, at en del menigheder ligner en god del på sådan en fodboldarena. Du har 11 fodboldspillere, som løber, svætter, sliter, og så har du en masse tilskuere hele vejen rundt. Og nogle af dem, de hejer på deres spillere, og andre, de byer på deres spillere. Det er ikke slik en menighed skal være. Det er ikke slik det skal se ud i Guds rige. Alle trænges i Guds rige til at blive med på at bygge op igen myren, Guds rige i Norge. Og faktisk så er det et simpelt privilegium, at han som har skabt himmel og jord, han som har al magt i himmel og på jorden, han ønsker at have dig med på at bygge op i en myre. Det er vanskeligt for os at skønne, men dette er uendeligt stort. Han som har al magt, skabt alt, han ønsker at have dig med på laget. Mit spørgsmål til dig, er der noget mere værdifuldt, du kan bruge din tid på, den korte tid, vi er her på jorden, til at bygge op, Guds rige? Jeg håber så, at vi kan svare som judæerne.
Lad os gå i gang med at bygge. Et fantastisk svar. Hvis ikke du allerede har strikket under din bibel, så gør det nu. Lad det blive dit svar hver gang Gud han udfordrer dig til at blive med. Noget af det, der fascinerer mig med Nehemia, det er, at han er en vis leder. Nehemia, han gik frem med visdom. Vi så det. Han gik ud på Nabda, inspicerede myren. Men der er en anden ting også, som har slået mig igennem denne teksten, som vi ser i kapitel 3, vers 7-8, 7-9 og 30b. Jeg skal læse versene her, hvor der står: Ovenfor hesteporten arbejdede præsterne foran hver sit hus. Efter dem arbejdede Sadok, søn af Immer, på den andre siden af huset sit. Efter ham arbejdede Shemanja, søn af Shekaya, som vogtede østporten. Og lidt længere nede i vers 30, efter ham arbejdede Meshulam, søn af Bereja, ret over for sit eget rum. Vi læser her, hvordan Nehemia han havde sat judæerne til at bygge. Og 3 gange i denne korte teksten, så står der over for sit eget hus, eller over for sit eget rum. Hvorfor var det, at Nehemia han satte dem til at jobbe ret uden for deres eget hus? Det der var strategisk. Det var smart. Fordi hvis fjenden kom, så er der ingen, der ønsker, at netop ret uden for vinduet midt, at der fjenden skal bryde gennem myren. Og derfor så ville de gøre alt, hvad de kunne, for at myren i hvert fald skulle være solid uden for huset deres. Nehemia var en smart, strategisk leder, som i hvert fald fascinerer mig. Han er også et forbillede. Han er et forbillede på en god leder. I kapitel 4, vers 21, så læser vi: Vi fortsatte arbejdet, fra morgenrøden viste sig til stjernerne kom frem, mens halvparten stod med spydene sine. Og i vers 23, så står der: Selv kom vi aldrig ud af klærne, hverken jeg, brødrene mine, tjenestefolkene eller vagtmændene, som fyldte mig. Vi ser, at Nehemia, han tog del i arbejdet. Selvom han var en leder, så var det ikke slik, han bare satte sig tilbage i godstolen og kommanderede folk. Han tog selv del i arbejdet. Dette er en leder af karakter. En vis, smart leder. Og folket, ja, de fyldte han. Som en, tror jeg, konsekvens også af dette. De byggede i tro, de byggede i tillid til Herren, og myren blev færdig på rekordtid. Gud havde ført sin stærke arme igennem. Han havde holdt sin gode hånd over Nehemia og judæerne. Når du og jeg bygger Guds rige, der vil vi også opleve sejre. Men der er en anden vigtig faktor i denne teksten, som er vældig vigtigt, at vi får med os. For da folket de svarte, lad os gå i gang med at bygge, så ser vi et mønster, som er helt lig i dag. Når du og jeg siger, ja, jeg vil være med til at bygge op Guds rige, når du og jeg sætter tid af til bøn og faste, når du og jeg melder os til tjeneste i menigheden, når du og jeg deler evangeliet med folk, når du og jeg står op for de 13.000 ufødte barn, når du og jeg ønsker at leve et liv i aktiv tjeneste, hvad sker der? Der kommer der modstand. Vi skal læse teksten fra kapitel 2, vers 18. Kapitel 2. Vers 19.
kapitel 2, vers 19, og det er ret efter, at de siger, lad os tage fat på det gode værket. Da Horonitten, Sanballat, Ammonitten, Tobia, tjenestemanden og araberen, Geshem, hørte dette, spottet og hånte de os. De sagde, hvad er det, der holder på med? Gør der oprør mod kongen. Og så bliver med til kapitel 4 også, vers 1-3. Da Sanballat hørte, at vi holdt på at bygge op myren, blev han sindt. Han var fra sig af raseri. Han spottede judæerne og sagde til landsmændene sine og til herren i Samaria, hvad er det, disse elendige judæer driver på med? Skal de bygge op igen? Ofre og fyldføre på én dag? Kan de gøre de brændte steinene i gryshalkene levende? Ammonitten, Tobia, som var sammen med ham, sagde, lad dem bygge op så mye de vil. Bare en ræv hopper op på, river den steinmyr ned. Modstanden lod ikke vente på sig. Med én gang, de sagde, lad os gå i gang med det gode værke, så var modstanden der. Spot, hån. Og ikke bare det. Vi ser, at dette var mere end bare sådan spot og hån. Der var også snak om, at fjenden, altså en hær, ville angribe dem. Dette var en seriøs modstand, som de fik smage. På samme måde, som Nehemia og judæerne havde en modstander, så har du og jeg en modstander. Hver en gang du siger, ja, her er jeg, klar til tjeneste, så vil der også være modstand. Vi har en modstander, som går rundt som en brølende løve for at finde nogen at sluge, djævelen. Han ønsker at rive ned Guds værk, Guds rige. Lad det ikke overrumple dig. Lad det ikke overraske dig. For det er allerede fortalt til dig i skriften. Nogen, der ved, hvad der står i 2. Timotheus 3:12. Det er et ægte spørgsmål, så op med hånden, hvis du ved, hvad det er. 2. Timotheus 3:12. Kom i Jans kære bibelkirke. Ingen, der tager den. Jeg havde set for mig, at der var vældig mange hænder oppe. Okay? Alle, som vil leve et gudfrygtigt liv i Kristus Jesus, er nogen, der kan fuldføre, skal blive forfyldt. Dette bør ikke overraske dig, om du møder modstand. For der står i skriften, alle, som vil leve et gudfrygtigt liv i Jesus Kristus, skal blive forfyldt. Faktisk, hvis du oplever modstand, så er det et sundhedstegn. Hvis du derimod ikke oplever modstand, der bør du vågne op, og så får du spørge dig selv, er jeg egentlig med på at bygge op Guds rige? Kanskje det er så alvorligt, at du ikke engang vandrer med Herren længere. Modstand er en naturlig del af at være med i Guds rige og bygge op Guds rige. Personligt så har jeg ikke haft mye fysisk modstand. Et par enkelte lidt ubehagelige situationer på garden gennem 15 år, så det er næsten ingenting. Men jeg har oplevet vældig mye udfordringer og skuffelser i kristenlivet, vanskeligheder, og der har været mange tunge dage, hvor jeg egentlig bare har lyst til at give op. Hvor mye enklere bare give op det hele. Hvorfor skulle jeg bry mig om at bygge op Guds rige?
Hvordan skal vi gribe det an, når vi kender disse tunge dagene, når vi kender, at nu er der modstand på en eller anden front? Jo, vi skal gøre som Nehemia. Vi skal lære af Nehemia. Prøv at blive med til kapitel 4, vers 7. 7-14. Da Sanballat, Tobia, Araberen, Ammonitterne og Ashdonitterne fik høre, at genrejsningen af Jerusalems myre gik fremover, og at revnerne nu var i færd med at fyldes, blev de rasende. Alle slog sig sammen for at gå til krig mod Jerusalem og skabe forvirring der. Men vi bar til vor Gud og satte vagt på myrerne dag og nat for at holde dem borte. Der sagde de i Juda: de som værer har ikke mere kræfter. Det er for mye grys. Vi magter ikke at bygge myren. Og modstanderne vore sagde: før de ved om det, eller lægger mærke til det, skal vi være blandt dem, dræbe dem og gøre slut på arbejdet. Når judæerne, som boede nær dem, kom til os, sagde de gang på gang: de kommer mod os fra alle kanter. Så lod jeg folket stille sig op på de laveste stederne bag myren, på de åbne pladserne. Jeg lod dem stille sig op, slægt for slægt, med sværd, spyd og bue. Da jeg havde set på dette, rejste jeg mig og sagde til de fremmeste, stormændene og resten af folket: vær ikke redde for dem. Tænk på Herren, den store og skræmmende, og kæmp for brødre, sønner og døtre, kvinder og hjem. Facitet på, hvad du og jeg skal gøre, når vi oplever modstand, det stod her i teksten, vers 9. Vi bar til vor Gud. Når du kender, at kampen raser, så gå til din Gud. Råb til din Gud. Gå til en kristen bror og søster og få forbøn. Og sige: jeg trænger forbøn i denne situation. Nehemia og judæerne gjorde dette, og i vers 14b så ser vi, at de fik ny styrke. Nehemia, han taler igen til folket: vær ikke redde. Og præcis det samme siger Gud til dig og mig i dag. Vær ikke redd. Lad dig ikke overraske. Ikke give op, når du møder modstand, vanskeligheder og skuffelser. Men tænk på Herren, den store og skræmmende. Ikke give op, men kæmp for evangeliets skyld. Kæmp for Guds skyld. Kæmp for din næste skyld. Læg, og lad os lægge vores hjerter i arbejdet. Lad os gå all in. Der er brug for kristne i Norge, som går all in og siger: ja, Herre, jeg vil være med til at bygge op dit rige. Helt til slut, lige en opsummering. 3 punkter. Sikkert du har fået andet med, så husk disse 3 punkter i dag. 1. Nehemia, han var villig til at give afkald på goder for at bygge op igen Guds rige. 2. De var overgitte. De lagde hjertet i arbejdet. Når du gør noget for Guds rige, så gå all in. Tænk på, hvem det er, du gør det for. Tænk på, hvem det er, du bygger myren for. Det er han, den højeste, den store og den skræmmende. Og 3. Modstand er et sundhedstegn. Skal vi bede? Kære far i himlen, vi beder for Norge. Vi beder om, at dit rige skal blive bygget op igen i Norge. Vi beder, far, for landets situation, og vi ønsker at bekende synd i vores egne liv og for landet.
Far, se i nåde til os. Tilgiv du os, når vi vender den anden side til og ikke bryder os, ikke lader os påvirke af situationen. Tilgiv os, når vi er mere optaget af at bygge vort eget rige end dit rige. Og tilgiv os, far, at vi så ofte er lunkne i stedet for brændende. Far, jeg beder dig om, at du vil se din nåde til mig, til os. Og så beder vi for Norge, at vi skal få lov til at se dit rige blive bygget op. Vi beder om vækkelse i Norge. Vi beder om, at de mange fortabte, som ikke kender dig, at de skal få høre evangeliet, komme til tro og få nyt liv. Far, jeg beder dig om, at vi må være overgitte bygningsmænd og kvinder, som tager del og bruger tiden godt, bruger de talenter, du har givet os. Lad os være gode forbilleder som Nehemia. Lad os være strategiske og gå foran med et godt eksempel. Og jeg beder, far, om, at vi ikke skal give op eller lade os blive skræmt, når vi møder modstand. Men at du gennem de prøvelser og udfordringer, som vi oplever, skal blive endnu mere knyttet til dig. Blive endnu stærkere i troen. Blive endnu mere frimodig. Og det må føre til, at vi tjener dig endnu mere overgivet end tidligere. I Jesu navn. Amen.